Ved hjælp af favoritlisterne i Webshop er det nemt at bestille dine yndlingsprodukter. Under menuen Favoritlister kan du oprette favoritlister, så de passer til et bestemt projekt eller til daglige indkøb af de varer, du foretrækker. Vi har delt den op i mest købte, som er dine 100 mest købte varer, vi putter i den her. Så er der en, der er dine personlige favoritter, og dernæst er der favoritlister, som du har oprettet og som du kan dele med andre. Det er også muligt for andre at oprette lister, som de deler med dig, og de vil blive placeret under lister delt med mig. Når vi skal oprette en ny, klikker vi på Tilføj ny liste, giver den et navn og en eventuel beskrivelse og klikker Opret. Så har vi fået listen oprettet. Nu mangler vi at få varer puttet i listen. Her kan man importere en fil, eller man kan tilføje varerne enkeltvis. Ligegyldigt hvor man finder dem, har man mulighed for at tilføje dem enten til personlige favoritter, eller også til en favoritliste. Og her vælger vi listen, vi lige har oprettet og siger tilføj. Og nu kan vi se, at varen er tilføjet både favoritliste, men også personlige favoritter. Går vi tilbage til favoritlisten igen og vælger testen, som vi lige oprettede, kan vi se, at nu har vi fået en vare puttet i den. Dernæst kan vi invitere brugere til at se den, så vi deler den med de brugere, som vi selv er i virksomhed sammen med, eller man kan indtaste en mailadresse og sende den til en bruger uden for ens egen virksomhed. Udover at tildele den til en bruger, skal man tage stilling til, om den her bruger skal have den her liste som standard, når han varesøger, og om han må have rettigheder til at redigere i listen. Det bekræfter vi, og den er nu delt med ham. For min egen del kan jeg også markere den her liste som min foretrukne liste, og det vil sige, at når jeg starter en varesøgning, så vil jeg altid begynde med at søge i min nyoprettede favoritliste, der hedder test. Så favoritlisterne er et rigtig godt hjælpeværktøj til dig, så du har mulighed for let at bestille de varer, som du foretrækker.